Gertrud. Gertrud. Når du er hjemme. Jeg går om et øjeblik. Du skal vel i syndikatet? Ja, bestyrelsesmøde. Jeg går nok i operaen og sætter mig i min sædvanlige krog. Hvad går du? Fidelio. Kom. Lad os snakke lidt sammen. Mm. Var det det, du ville fortælle mig? Nej, kom. Sæt dig. Som forfatter har lidt mig i bløften. Skal jeg finde et sted, hvor de kan være på som kunstneriske form. Han skriver aldrig et ord for meget. Hver sætning er vel overvejet, velformet, spændstig som en kråkepind, en styr, tåget tale, sentimentalitet. Det der. Den drøm havde jeg forrige nat. Gudskelov, Gertrud. Du ser da ikke så dårlig ud. Jeg har det også meget bedre nu. Takket være nogle fremragende piller, Axel. Tak skal de have. Det var det vigtigste, at det hjalp. Farvel. Farvel, Axel. Jeg håber, vi ses snart igen. Er du her, Gabriel? Ja, jeg kommer for at sige farvel. Jeg rejser i morgen. Allerede? Ja. Og du? Bliver du her? Nej. Jeg rejser nok også. Jeg har længe følt mig hjemløs her. Gertrud, du rejser, og jeg rejser. Lad os rejse sammen. Lad os leve sammen. Gabriel, du ved ikke, hvad du selv siger. Gertrud, har du aldrig ensomme nætter hørt mit hjerte kalde på dig? Kalde på dig. Du spurgte mig i går. Det var, der fik mig til at længes hjem. Det var dig. Det var længslen efter endnu en gang at høre din stemme se ind i dine øjne. Hvor er det underligt alt sammen. Ingenting bliver jo, som man har tænkt. Nej, ingenting bliver, som man har tænkt. Gertrud, har du elsket ham, din mand? Elsket ham? Jeg ved det ikke. Nej, man kan ikke huske alt, hvad man har sagt. Men din trosbekendelse lød. Jeg tror på kødets lyst. Og sjælens ubodelige ensomhed. Hvor kan du dog tro, at vi skulle kunne få liv i det, som engang er dødt og begravet? Lang kæde af drømme, der glider over i hinanden. Og munden, du talte om? En drøm
på munden, du søgte? Også en drøm. Undskyld, det kom til at tage lidt tid. Åh, Gertrud, hvordan går det? Jo, tak. Nu har jeg et ord mere. Statsministeren ville ikke slippe mig. Ja, nu må jeg afsted. Hør, vi skal lige have et glas champagne. Vore tanker skrige er poeter, vi vil kæmpe stødt for altid tro. Mørkets vintermagt vil vi mande, det er målet for vor fremtids færd. Se, vi stiger op fra livets ganger, under håbets skønne flammeskær. Sig, at du har elsket mig. Hvorfor vil du blive ved med at pine mig? Da vi mødtes, havde jeg jo allerede min kærlighed bag mig, men mine sanser levede. Og blodet ville have sit mellem os noget, som lignede kærlighed. Noget, som lignede. Gå! Jeg vil aldrig se dig mere. Gertrud.